Kyletter. Kyletter. Jeg fik lige lyst til kyletter der. Let's go. Der er en gris. Er det dig, der er smidt mand? Hej. Stand on the goal for history button. Har du prøvet? Nope. Hvad dør vi? Er der lige nede en kist? En diamant. Overlevede du? Ja. Jeg døde fandme. Men jeg kunne se over vand dernede. Jeg synes godt ned i vandet. Ja, det kunne jeg jo næsten regne ud. Åh! Ok! Det er fandme dårligt. Vi skal lige prøve det. Det kommer nu. Ja. Så fortsætter vi bare, eller hvad? Ja, hvor skal vi? Skal vi her følge lyset? Er du med? Jeg tror ikke på en knap, så forsvandt jeg. Teleport to the next level. Ah. Jeg trykkede kun cirka 10 gange på den. Checkpoint. Åh, yeah. Så kommer vi tilbage. På den måde. Og så er det måske det samme igen. Wow! Holy shit. Og der er vand inde her. Hvad siger man, diamant? Wow! Åh, det er så sygt. Så det gælder om at være så tæt på jorden som muligt. Jeg ramte et træ og overlevede. Er du kommet ned, da? Ja. Jeg har ramt også ind i vandet nu. Hvis vi lov til den dør, det er henne. Hey, der er en kiste derovre. Så ligger der en diamant i. Hvordan fanden vidste du det? Fordi det lå også en diamant i den kiste, jeg havde før. Nå, så vi skal have cirka en diamant per level. Der er en teleport her. Hvordan? Fuck! Hvordan kommer du ind for mig? Det er trykken, eller? Jeg trykker sgu da på den. Åh, den næste er så sygt. Kommer du, eller? Jamen, jeg trykker på den, når der sker ingenting. Jeg tror bare, vi skal springe ud i det. Ja. Wow. Åh, du kan ramme midten. Boom. Gjorde du det i første forsøg igen? Ja, selvfølgelig. Jeg ramte jorden, men jeg døde ikke. Åh, der er en kiste her. Har du taget... Nej, jeg tager den. Skal vi kravle hele vejen op? Jamen, der er en TP herinde. Ja, det var altså mindre detaljer at fortælle mig, at vi skulle ned i hullet. Hvordan... Banden? Hvordan... Fuck! Der er selvfølgelig mere her. Wow. Wow. Jeg overlevede. Det gør jeg fandme ikke. Jeg var til på at ramme bilen. Jeg landte oven i en bil. Det gør jeg også.
Hvad er han? Der er en kist. Sagde du hurtigt at finde de kister der? Jeg troede vi skulle herinde i bygningen. Men... Der er guld her. Jeg tror vi skal... ude her. Den er her. Jeg tror jeg har fundet et eller andet der. Det kan kun være godt. Nej. Jo. Nej. Der er herovre. Så vi kan komme tilbage. Ja! Wow! Er du slet ikke nede? Åh! Wow. Nej, jeg rammer katten. Jeg overlevede. Jeg kom til et andet sted. Det var så tæt på, jeg gjorde det i første forsøg. Er du kommet ned? Nej. Jeg kommer nu. Absolut. Ui. Døde du? Nej, det var ja. Hvor skal vi nu hen, mon? Det ved jeg ikke. Der er et vandfald her, det kan være, vi skal ned. Åh, jeg har fået en kiste. Jeg har fået en udgang. Lige ned under dig. Ja. Jeg skal vente på, at den kommer ud igen. Der er vand lige derinde. Okay, det går ikke til. Der er også vand lige under der, hvor man hopper ned. Overlevede du? Nej. Du skal op ind i vandet, jo. Ja. Jeg har fundet udgang igen. Hvordan gør man det? Jeg overlevede. Det er et kæmpe køkken. Nej, badeværelse. Åh, det er ligesom at spille Rats i i Counter-Strike. Jeg tror, vi skal op. Du skal få den der kist. Jeg har fået et eller andet herovre. Jeg fandt kisten. Har du fået en kist? Ja. Inde i skraldspanden. Ja. Har du taget det her? Ja. Ved du, hvor vi skal ud her? Ja. Ah. Jeg kan godt lide, der står over dit hoved, hvor mange fails du har lavet. Du har lavet 9. Ja. Jeg døde fandme også mange gange på den her. Fanden, du løb så hurtigt. Ja, bungee jumper, eller nej, bunny jumper. Klar? Wow! Wow! Au! Hvor er det? Åh, jeg ramte lige kanten. Åh, så skal jeg bare ned. Hvad er den fanden? Ramte du ikke også jorden? Jamen, jeg døde ikke.
Og jeg har allerede fået en kiste. Jeg har fået udgangen. Hvordan fanden kan det være, at skulle man ikke lande op i bassinet? Det troede jeg også. Det skulle man så åbenbart ikke. Det kan være, at man bare skulle have fløjet igennem alt det der lava der. Åh ja. Det var ikke nødvendigt. Skal du ikke den anden vej? Der er det. Der står i hvert fald level 8. Er det det, vi skal? Ja. Åh, jeg lader det. Jeg har fundet vand. Men om det er selvfølgelig svært. Jeg kan slet ikke se bunden. Åh, der er lokum. Åh. Der kommer lige kommet. Nej, det gjorde jeg overhovedet ikke. Jeg lander oven på de der fucking både, der. Overlede? Ja, eller nej, døde da jeg lande på bådene, men nu lander jeg over ordentligt. Jeg lander også lige på min båd. Og det er sådan... Jeg har fået to pinde. Åh. Oh. Jeg har allerede fundet diamanten. Og jeg har også fundet udgangen. Der er hyldet deres toilet. Det er mit. Ej, for fanden. Nu kan vi lade svære. Det ved jeg altså ikke. Tror du ikke, de er vigtige? Diamanterne. Det ved jeg ikke. Ej, det kan ikke være den rigtige vej, du går der. Vi skal lande på spindeløbet dernede måske. Hvor? Det er sidst, at jeg ikke spændte noget. Hvad siger du? Jeg har i hvert fald ikke spændte. Og der er guldøble her. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det jeg laver. Der er mere spændende med dernede. Så er det landet. Prøv at komme herned, hvor jeg står. Du skal ramme spændende med lige herovre. Oh. Jeg tror jeg nok lige er nede der. Når du lige flyver dig ned, så kan du lige spille ud af, hvor vi skal hen. Nu står det lige. Jeg tror bare, vi skal lige ned. Jeg ser ikke kisten herfra. Er det ikke? Ja. Hvor? Det er nede for jorden. Der er ikke sådan. Nej. Men vi skal have noget på det her år. Ja, lige nede her. Okay. Det er godt, du ikke dør af at lande mig, lande på mit hoved i hvert fald. Det tager lang tid at komme ud af det her. Åh, oh, det ser sindssygt ud der. Ah, step by step, der. Jeg er først fri nu. Nu op. Så vi skal hoppe ned. Ja. Jeg tror, jeg kom ned i vand, der er lige der. Whoop det! Nej! Pis. Åh, hvis der var hele forfra. Åh. Oh. Nej. Så overhjul, jeg da. Med et par stykker. Hvad er det for noget vand, du fandt? Åh, oh, det er vasken.
Jeg står oven på vandhængen nu. Ja. Åh, det ser ret lille ud, når man står oven på en kniv. Står ind i en sky. Så slår sky og bare. Det burde jeg sådan her. Hvad er det, jeg gør? Ej, skøn her. Og hey, du har æble. Ja. Giv mig noget æble. Nej. Giv mig. Giv mig noget. Make it rain. Åh ja. Åh. Og det er jo ikke sådan gyldne æbler. Kan man godt have denne? Ja, det kunne man godt. Ja, det der, det ved jeg. Ved jeg ikke, jeg prøver mig bare sådan lidt frem. Det var fordi jeg blev forvirret af den der rest der, som mega sindssygt. Du skal bare hoppe på resten ind i den. Det ser altså ret vildt ud, det. Ja, det er sindssygt. Når man kigger sådan op. Eller. Ja. Så, når du kigger hen, eller hvad man nu gør. Der er toast. Det går fandme hurtigt for dig nu. Mm. Jeg kan bare høre din mus klikket på mig, din nar. Det er også Hansen. Ja. Jeg tog den lidt safe oven på ledningen der. Udgangen er lige der. Men Chat. Det er sindssygt, at du skal kigge sådan opad. Ja, men det er helt sindssygt, at der er sådan en bord i den anden ende af lokalet. Det er skraldespand der. Åh, kisten. Jeg fandt den først. Og der er bare nogle cookies. Hvad har jeg ikke? Nogle cookies. Nej. Wow. Åh, jeg kan se vand dernede. Og det kunne jeg også med at ramme lige noget glas først. Så man skal ramme ind i den der. Ja, det er fandme svært. Det der er kun sådan et block space, det andet der er plads på. Oj, nej. Jeg ramte ellers ned ind. Det må være lidt lettere vej. Lidt til under. Nej, det er det. Du får sikkert et eller andet ekstra for at hoppe ned der. Ah! Fuck, det var tæt på. Det er svært, den her. Jeg kan mærke på den her, at jeg får ret mange hits. Ja! Fuck ja! Jeg ramte sådan et glas. Overlede. Ja. Man kan kun tage den vej. Der er ikke nogen andre muligheder, tror jeg. Måske det, den anden. Der er sådan et glas, men stød ind i hele tiden. Det er da irriterende. Nå, men lige med den. Der er ikke nogen kist. Unibot. Er der vand på bunden af den der kop der?
Hop. Der kommer jeg. Men det eneste problem er, at jeg lige ved, hvor fanden der er en kiste inde. Tror du, den kunne være oppe i det der? Nej, den er sgu da lige her.